skal komme her til mig. Så er det med at finde balance. Find de om det var så lidt sjovt. Nej, på min ven er den der må jeg godt tage min ud? Skal jeg have gummistøvler på? Der er en, der allerede er kældrødt der, var. Er det din, Magnus? Det må. Den faldt mod vand. Må jeg godt? Helle, jeg tror min det er den der længst. Helle, jeg tror min det er den der længst. Må jeg godt tage min ud nu? Eller må jeg tage din ud? Hold, Magnus. Jeg går med støvler på. Må jeg godt gå lidt ud selv? Har du lavet en video? Lidt selv. Nå, det er dig. Jeg kan ikke kende forskel på jer. Hvad siger du? Men jeg skal sende den her ud. Eller Hov, skal du have tændt der? du kan godt hjælpe mig. Hvor er mit lys? Der er mit lys. Hvad har du? Jeg skal mig. Ikke for meget. Nej, det er mig. Nej. Helle. Au. Jeg tror, du har blænder. Okay, jeg kan have det. Men ved du, du er nødt til lige at vente. Hvor er vi henne? Jo, der var der mig. Hvor er vi henne, Paul? Den står lige derovre. Den står over ved siden af. Kom, Paul, vi går og siger hej til Gabi. Helle må godt gå tilbage igen. Jeg går lige Den er længere væk. Ligesom den der. Og der er en, der har Det skal jeg prøve for de andre. Skal jeg sætte den her i, eller hvad du selv? Jeg kan se mig. Jeg skal på den. Jeg vil Jeg gerne på den langt. Nu får I ikke falde i vandet. Ej, topper. Topper. Jeg har gummistøvler på. Hej, hej. Jeg skubber den ned. Jamen, den skal lige have lov. Jeg kan For at ikke skubbe se, pindene hvor helt ind af, så man derude. Nej, så er der ikke nyt, hva'? Jeg kan i hvert fald få den længere. Nej, jeg vil det. Der er en, der er helt derude. Ja, det er min, tror jeg. Den der i, så. Hvorfor blev Den er så hvordan det ser ud. Hvorfor er den så vogne? Det er de der. Kan ikke se noget. Sådan der. Skal jeg sende den næste? Nej, ikke nu. Det er sjovt, det der. Den er så god til at sælge ud af det. Skal jeg hjælpe? Helle. Jeg må gå tilbage og sove. Vi er mega Han træt. gør. Prøv at hælde vand. Prøv at komme her med. Hvor er min hen? Den er lang, Kan du ikke lige finde det billede af mig? Skal jeg skubbe den lidt ud? Der er helt almindeligt. Så skal jeg bare højt op. Prøv at skubbe julemusik. Prøv du mig. Sæt den ned igen. Må jeg godt lige få den igen? Ja, jeg kan skubbe alle så langt ud der. Den der lom. Jeg kan ikke sætte den.